Jeg synes, at Lærerhjælpen er et rigtig dejligt sted at være. Jeg er meget glad for det. Og jeg tror primært, at det skyldes, at det tværfaglige samarbejde det er så velfungerende herude. Samtidig synes jeg, at det faglige niveau på hospitalet er højt. Og alt det er med til at give patienten en rigtig god oplevelse igennem systemet herude.